Det er ikke Miss Brainy, der står Så. der. Og nu i oktoberkjole. Ja, men ja, man, altså. Har man set magen. Det er jo noget, vi har inde hos os. Og hver år så har vi, får vi hjem til oktober. Jeg der skal til oktoberfest. Og vi gør jo en ære i at finde noget forskelligt. Og her har jeg taget Christine på. En helt igennem helt vidunderlig kjole i bomuld. Nej, det er faktisk en udmærket kvalitet. Som består af tre dele. En lille hvid bluse. En kjole, og så det her grønne forklæde. Og jeg prøver lige at tage forklæde af, så du kan se, hvordan den ser ud. Ej, hvor er den bare sådan. Inden under. Der er en lille grøn tråd. Altså, man bliver jo fuldstændig sat i tolestemning, når man, ja, ser den der. Prøv at se de her broderi her. Ikke? Så flot. Den er meget, meget sød. Meget søde detaljer. Ja. Og et rigtig lille sødt puffan. Ja, og så bliver den lynet i siden. Ja. Jeg har en størrelse small på, og den er, altså, det er ikke den mindste small, jeg har prøvet. Altså, den er okay. Den er lige så. Den ser rummelig ud. Ja. Den er, ja. Og jeg har jo strammet den lidt til, fordi den var lidt løs oppe i brystet. Og hvis ikke man kan lide længden, så har vi faktisk også strutskørter, man lige kan putte ind under. Og så vi bliver har lidt også længere. Et lille short, hvis man nu vil have sådan en blonde short indenunder. Ikke? Det kan rigtig jeg godt finde på, så jeg ikke synes, sådan man kan se. Så mangler vi bare festen, Brian? Ja, det bliver vi nødt til. Vi skal til noget oktoberfest. Det bliver vi nødt til. Det bliver vi nødt til. Simpelthen. Jamen altså, du kan komme ind og købe den i Roskilde, eller så kan du købe den på vores hjemmeside. lillemalene.dk, og så har du jo set den i virkeligheden nu, så det er jo bare om at komme ind og prøve den eller købe. Jamen, vel mødt. Hej. Hej.